En af de virksomheder i byen, der lever af service, handel og fabrikation for landbruget, er A. Flensborg Herning Maskinfabrik, der producerer og sælger maskiner til landbruget. Godmorgen. Godmorgen. Dagens boss, værsgo. Tak. Vi er en blandet landhandel. Vi handler med landmænd. Vi prøver at skaffe de varer, de har brug for, både små ting og store ting. Og det eneste, vi ikke lige beskæftiger os med, det er de helt store traktor-majtasker. Hvad er virksomhedens historie? Hvad er den bygget på? Jamen, den er bygget på en enkelt person. En rigtig iværksætter, som blev uddannet smed og maskinarbejder. Og i 1933 køber han en skrantende virksomhed, der hedder Herning Maskinfabrik, som lå inde i Søndergade. Og den starter de ud med. Han starter ud med en 3-4 ansatte. Og så går det ellers stille og roligt derudad til at begynde med, men han har den her iværksætterånd. Traktoren afløste hesten, og i 1948 købte Flensborg Herning-egnens første majtasker, som afløser for selvbinderen. Og lige efter krigen, så begynder traktorerne at komme ind. Og der forelsker han sig i Dow-Brown-traktorerne over fra England. Og op igennem 50'erne får de jo solgt rigtig mange af dem. Selvom virksomheden i dag hverken sælger traktorer og majtaskere, er landbrugsmaskiner stadig en stor del af omsætningen. Her er det en plov til 250.000, som en landmand tager med sig hjem. Ligesom hver anden maskinfabrik, så starter det jo med noget stangjern og noget rør. Det har vi så liggende hernede på areolerne. Og det første vi gør, det er, at vi server, klipper, standser og eventuelt bukker. Og så kommer det her ned til Kent, der står hernede i hjørnet, og han samler lidt sammen på sagerne, og så får han det svejst op efter skabelonerne. Maskinfabrikkens hovedprodukt var i mange år fodervogne til stalde. De lettede det tunge arbejde med trillebøger, men er i dag afløst af traktordrevne fuldfodervogne og automatisk fodring i rørsystemer. En pæn del af Flensborgs medarbejdere laver dog stadig små vogne i form af eltruk til blandt andet sygehuse. En virksomhed som jeres om 10 år, ligger den stadigvæk i byen? Den ligger i byen, ja. Der er flere grunde til det. Den ligger i hvert fald her, hvor den er nu. I 2008 blev vi jo 75 år, og der lavede vi, lad os kalde det et kraftigt facelift. Og vi har en rigtig god beliggenhed med hensyn til de kunder, vi skal betjene her i byen. Og vi ligger også så tilpas ude, så bønderne godt kan komme hertil og hente redskaber og komme ind og få repareret. Så det bliver her.